født og opvokset i et pænt kvarter Charlottenlund. Jeg havde en upåklagelig barndom. Og jeg havde en storebror, som var 4 år ældre end mig. Da jeg kom til skels over alder, eller rettere begyndte sådan nærmere mig, jeg var en 11 år eller sådan noget. Min bror, han var 4 år ældre, som sagt. Men han spillede i et traditionelt jazzorkester. Det var meget moderne dengang. Han havde en trompet. Det var jeg misundelig på, og han var også mit store forbillede. Så jeg ville også have et instrument. Det fik jeg ikke. Til gengæld så fik jeg lov at lære at spille klaver. Så jeg gik til klaverspil hos en, der hedder Kjeld Jørgensen. Jeg fik 2 fra min klasse med på, at vi skulle lave et orkester. Og den ene havde fået en trompet, og den anden han spillede en tromme. Han havde en lille tromme, det var det. Så sad vi og spillede When the Saints Go Marching In for fuld drøn. Og det var, så ham der trompetisten i bandet, han var endnu mere energisk end mig, så han fik os meldt til Pingklubbens børnefødselsdag eller sådan noget ude på Cirkusrevyen. Det var altså helt fantastisk. Der var den ene lille diva efter den anden, små damer, de var meget scenebevidste, de der små piger. Så begyndte jeg at regne ind hos Magnus Sørensen. Det var en musikforretning inde i byen. Og der fik jeg lov til at låne en saxofon hjem på prøve. Og den havde jeg sådan 3 måneders tid. Så gik jeg ind og afleverede den, og så fik jeg en ny en, og det stod på 1,5 års tid eller sådan noget. Og de var vældig søde, de der 2 ekspedienter, Henrik og Christensen. Jeg skulle have den der saxofon, og jeg havde jo ikke råd til at købe en. Men så, rent tilfældigt, så fandt jeg en i en marchandiserbutik nede på Lyngby Hovedgade. Den var utrolig billig. Altså også i forhold til den tid. Den kostede 250 kroner, og det var vanvittigt billigt. Den købte jeg. Det var så det. Så var jeg begyndt at spille saxofon. Det lød ikke godt, men jeg gjorde det. En anden en, jeg gik i skolen med, Botrie, som sidenhen blev en meget anerkendt trommeslager, og virkelig også god. Ham lavede jeg så orkester med. Vi spillede hovedsageligt Charlie Parker, altså beatmusikken var ikke rigtig kommet endnu. Og det lød heller ikke godt. Og vi blev ved. Og vi boede lige i nærheden af Dyrehavsbakken. Så hver aften der var vi på bakken og hørte Peter Belli og Rivalerne i Place Pigalle. Den gik vi så og hørte på og tænkte, det kan vi også gøre. Så jeg spurgte en af de der musikere fra Peter Bellis band om, hvordan og hvorledes man gjorde og så videre. Og så han gav nummeret på en manager, som vi så gik op hos. Den manager, han hed Erik Host. Vi kom op til ham og sagde, at nu vil vi gerne spille og så videre. Så sagde han, det er fint, I skal bare lade jeres hår gro lidt længere, men det kommer. Og så kan I starte i næste uge. Og den havde vi ikke regnet med, selvfølgelig. Vi gik i skole, og vi skulle til eksamen, og der var ikke den ting, der var i vejen. Så det var vi nødt til at sige nej til. Det var han ret skuffet over. I 1965 mødte Niels en på skolen, der ville lave et band. Niels kom med, og bandet kaldte de Corny Corporation. Der startede vi som sagt med at spille. Og det var Ole Poulsen, Ole B. kaldet på guitar. Han var så grim, så folk vendte sig om efter ham på gaden. Men han var en strålende guitarist. Og så var der Gregers Panduro. Han var nevø af den navnkundige. Og så Bjørn Ulebjerg. Og de øvrige var Ole Frø, sang, Thomas Carlsen, bas, og bandet fik en manager. Vi havde fået en manager i mellemtiden. Det var lidt morsomt. Og vi fandt aldrig ud af, hvad han hed. Men de kaldte ham Bookingfod. Det var en manager uden kontor, men med fast telefontid 1 time hver dag i en telefonboks på Vesterbrogade. Så brugte han det trick, at han stak en knappenål gennem mikrofonen, hver gang han skulle ringe op. Fordi så det virkede, som om den talte. Resultatet var, at den her mikrofon,
døde jo efterhånden. Men så skiftede han telefonboks, og han skaffede Corny Corporation deres allerførste job. Vi var helt op på det, og vi havde lejet en vogn. Da vi havde kørt et stykke, så gik vognen i stykker, den vi havde lejet. Så stod vi der med alle vores talenter og instrumenter. Det var sådan en folkevognsrugbrød. De ringede efter en taxa til den lange, dyre tur til færgen, og tiden gik. Midt i det hele, da han kom op omkring Nordsjælland, der skulle han pludselig ind hos sin familie og spise aftensmad. Så der sad vi og bed negle og var bange for, at vi kom for sent til jobbet, og der var mad i vejen. Ole Frø, sangeren i Corny Corporation, var en meget karismatisk og afholdt person i rockmiljøet. Han var muligvis ikke verdens bedste sanger, men han var altid fuld af sjove indfald, han var venlig, og han var vittig, og han havde selvfølgelig også andre sider. Egentlig hed han Ole Frederiksen, men jeg fandt på, at han skulle hedde Ole Frø. Han var utrolig menneske, og sådan set dybt interessant. Han førte sig frem på alle mulige måder. Altså for eksempel et job på den fri udstilling, hvor vi skulle spille, og dengang var det meget våget og et pigtrådsorkester. Så der spillede vi, og der var en eller anden fjernsynsmand, der havde set os, og han syntes, det var spændende, så vi skulle også være med i en fjernsynsudsendelse. Og Ole Frø, efter det, der dukker han op med en stak plakater, hvor der stod, Rinko Ole, kendt fra tv. Ikke noget om os andre eller noget med. Det var sådan bare Ole Frø, som han var. Det meget populære orkester Defenders gik i opløsning. Rudolf lavede en Hendrix-inspireret trio og beholdt navnet. Sangeren Flemming Sørensen var venner med Bjørn Ulebjerg fra den nu opløste Corny Corporation. De blev enige om at danne et nyt band. Nu var det op til Bjørn at finde de nye medlemmer. Og det var mig, blandt andet, fra den gode gamle Corny Corporation. Så var det Lille Ulrik fra Matadorerne, og Tommy Bass, som kom fra Sverige. Han var ikke svensker, han var dansker, men altså han havde spillet i Sverige, og han hed Fattig Tommy dengang, fordi han var så fattig. Vi skulle øve det der band op, og det var virkelig lagt op til det store. Det nye band hedder Page One. Bandet tager til Sverige for at øve et nyt repertoire ind. De har lånt en ødegård, det er vinter, sneen ligger højt, men Niels får nogle helt andre problemer at slås med. Der må jeg lige fortælle, på det tidspunkt, der var det sket så uheldigt for mig, at der var jeg blevet junkie. Og jeg vil lige skynde mig ind for, at jeg er lidt fornærmet over, at alle folk tror, at junkie er nogen, der går hen og slår gamle damer ned og ikke til at stole på og alt muligt. Sådan var det ikke. Dengang var det ikke så ilde set, som det er nu. Jeg kan huske orkestret, de dækkede for mig, når jeg skulle have et fix. Sådan de stillede sig op, sådan, så andre folk ikke kommer for styret. Og jamen, de var som en meget loyal. Vi junkier, vi havde jo ikke rigtig noget. Vi kunne ikke få noget junk nogen steder. Det startede, og så begynder man at få nedtur. Den var jo, det var altså som sagt noget tid om at finde ud af, hvad det betyder at få nedtur. Og det er en alvorlig sag. Det kan ikke forklares. Altså altså man kan sige det som en slem influenza eller sådan noget, men det er det alligevel ikke. Og så ligger der hele tiden den der i baghovedet, at man skal bare have et fix, så er man i orden. Så er man også, så er man jo helt på mærkerne igen, så er der ikke noget, så man er ikke til at skyde igennem. Men altså, man kommer mere og mere ind i det, og det er noget lort, for at sige det mildt. I forbindelse med den junk der lærte jeg stepulerne at kende. Og det var ikke Ike rigtigt, og aldeles ikke Stig. Altså, de var direkte imod. Men Søren og Preben, det var sådan mere deres afdeling. Vi skulle spille inde i Hit House. Og da jeg gik af hovedindgangen. Da jeg så kom der blev jeg nægtet adgang, fordi de mente, at jeg var med i stepullerne. Det var lidt sjovt. Dengang kunne man ikke købe junk nogen steder. Så den eneste mulighed for at skaffe det var at lave et apotekerindbrud. Det skiftede de så til, og så delte de udbyttet.
Penge var slet ikke inde i billedet. Indimellem fik Niels også tid til at spille med et andet band, der hed Blackpools, med blandt andet den fremragende sanger Max Nutzhorn. Men efter nogle få jobs stoppede bandet. Nu gjaldt det Page One. Alle sejl blev sat. Gennem bookingbureauet SBA skulle Page One spille opvarmning til en stor koncert. Jimi Hendrix og orgeltrommeduoen Hanson og Carlson. Anden juledag i Tivolis koncertsal gik det løs. Vi skulle virkelig føres frem som superbandet. Da vi kom ind, der skulle jeg starte nummeret med et orgel. Sådan noget bredt, flot noget. Og mit orgel sagde ikke en skid. Simpelthen ikke en lyd. For nu må jeg sige, at jeg kun havde haft det i lidt over en uge, orglet. Så jeg kendte det ikke ordentligt. Bagefter har jeg fundet ud af, hvad der var. Jeg havde trykket på en forkert knap og så videre. Men på det der tidspunkt, der stod jeg bare på scenen, og jeg kunne sådan mærke forventningen nede i salen. Og de andre i orkester stod og kiggede på mig. Det var ikke særlig rart. Så jeg tænkte, hvad skal man gøre? Og så de der Hanson og Carlson, de bestod jo, det var et Hammondorgel og en tromme, de der to bestod af. Så jeg tænkte, fint, jeg går hen og tager hans orgel, det stod foran. Så jeg rejste mig op og gik hen, og i samme øjeblik, så skiftede lyset. Og orglet, man tror det er løgn, men det gik ned i gulvet. Der var sådan en sænkescene. Zoom. Jeg var lidt skæv på det tidspunkt, det må man sige. Og jeg tænkte, den er helt gal, altså det var helt vanvittigt. Så endte det med, at jeg tog min saxofon og begyndte at spille. Page Ones opvarmning til Jimmy blev ikke det gennembrud, de havde håbet på. Alle ville naturligvis gerne snakke med Jimmy, men han sad bare i sit musikerrum og klimprede på sin guitar og ville ikke snakke med nogen. Men så kom Ole Frø, sangeren fra Korny Corporation. Han havde nemlig inviteret sig selv med til koncerten. Vi var selvfølgelig død interesseret i, hvad han lavede og hvad han var for en fyr. Og den eneste, der overhovedet var kommet ind til, det var Ole Frø, der overhovedet ikke kunne tale engelsk. Men han gik ind og vrøvlede til Hendrix der, altså, og Hendrix han blev rimelig forbløffet. Så det var Ole Frø og Hendrix. Så senere hen, da de skulle så vi kørte sammen ned i elevatoren, der stod Hendrix bare og kiggede sig i spejlet og red sit hår. Men de to andre i bandet, de var meget snaksalige, og Bjørn og jeg, vi blev inviteret op på scenen, op bag trommesættet, og der sad vi så og så koncerten. Bassisten, han skulle have bassen om på ryggen og spille videre. Man kan godt se, at han ikke var meget for det, den her bassist. Men han stod sådan og, kom nu, og så videre. Og den stakkels mand, Redding der, han stod med guitaren, og så skulle han op bagved at stå og spille. Det lykkedes så til sidst, men han var ikke glad. Det var han ikke. Sidenhen så Hendrix, det skulle være, som det hører sig til alt sammen. Så han skulle sætte ild i guitaren. Så på et tidspunkt smed han guitaren på scenen og frembragte sådan en dåse lighterfuel og sprøjt på guitaren. Og så vågnede brandmanden, der ellers havde siddet og sovet. Han vågnede op og var på vej ind på scenen, og der SBA, som stod for det hele, de kom selvfølgelig styrtende og holdt ham tilbage. Men alt i alt var det faktisk ret morsomt. Det var imponerende at høre Hendrix op på scenen, og han spillede jo fantastisk Hey Joe og de der numre. Og et meget energisk band også. Og det var næsten lidt pinligt, fordi det var så amatøragtigt, det vi havde lavet før. Og så kom Hendrix og spillede røven ud af bukserne på alt. Midt i, at det gik så godt med vores Page One Band, så blev jeg arresteret og for apotekerindbrud. Vestre Fængsel. Og det var
Det var ret ubehageligt, det var det altså, det, for at sige det mildt. Og jeg havde en frygtelig nedtur, selvfølgelig. Og det eneste, jeg tænkte på, det var, når jeg kom ud, så skulle jeg have et fix, så jeg kunne overleve den der nedtur. Det var helt åndssvagt. Jeg blev sendt ned til Sankt Hans, efter min fængselstid var ophørt, direkte fra fængsel til Sankt Hans. Og jeg kom ind på en lukket afdeling. Det var altså noget af en oplevelse, til gengæld. Jeg sov i værelse sammen med en fyr, der påstod, at han var genfødsel af en eller anden person, og han kørte i Jaguar E-type. Og så sidder der sådan en læge, fuldkommen som på filmen, som sidder og skriver noget ned, uden at kigge op. Sæt den ned. Bang. Og så på et tidspunkt, så hævede han blikket og sagde, når de nu bliver aggressive, føler de så, at de vil prøve at kæmpe imod, eller lader de den glide med af det? Og jeg tænkte, det er løgn det her. Der gik jeg op til overlægen og sagde, det her, det går ikke, det her, altså, at han ville være ansvarlig for, hvis jeg blev syg oven i låget. Og han sagde, det er helt forfærdeligt, de må slet ikke være her. Det var dengang, man sagde, de må slet ikke være her. Og så fik jeg til en togbillet hjem. Jeg boede stadigvæk i perioder, i hvert fald ude hos mine forældre i Charlottenlund. Jeg boede nede i kælderen, og der havde vi lavet et øvelokale. Preben og Søren fra Stepulven, de begyndte så også med hele bandet at øve derude i kælderen. Det var nogle dejlige tekster, Eik lavede. Vi havde sådan noget, det var sommer, og klokken var 5 om morgenen, og vi kørte vildt rundt på cykel. Deres første rigtige job, det fik de ude på Bakken i Soho. De havde meget, meget få jobs. På et tidspunkt så flyttede jeg ind i Gammelvagt. Det var en gade, der lå inde ved Nyboder. Og der boede Bjørn og jeg, som sagt. Og i øvrigt, Peter Ingemann boede ovenpå. Der var en håb mennesker, der kom og gik. Alle stedsnærværende Ole Frø havde været oppe på koncertbureauet SBA. Han har overbevist dem om, at han er manden til, sammen med et band, at lave opvarmning til Traffics koncert i Falconer Centeret. Hør, hvordan det gik august 1968. Vi var så heldige at få et job som opvarmning til Traffic. Sommeren 68, der fik Ole Frø jo den fremragende idé at gå op på SBA. Det her, altså, han var fantastisk til at snakke, Ole. Men han havde fået snakket sig til det. Men altså, da det så kom til stykket, så vidste han jo ikke rigtig, hvad han skulle lave med det. Så han havde fået fat i Bjørn, og Bjørn samlede som musikere. Så opbrændte dagen jo. Hasse og William. Det var jo indbegrebet af hippie-musik fra den tid. William, han var kunstmaler, og i øvrigt noget meget dygtig en. De kom midt under, mens vi var ved at stille op til at skulle spille. Vi havde samlet simpelthen et imponerende orkester. Ole Poulsen, så var der Niels og mig, så var det Tommy Bass, og Søren Sejerup var også inviteret. Han kom nu aldrig til prøverne. Det var meget arrangeret, det vi lavede. Men da vi står sådan inde på scenen om eftermiddagen, før vi skal spille, og vi står der og er ved at line op, så kommer Hasse og William med håret sådan fuldkommen med sølvfarve i, og håret stridende ud til alle tider og spørger, om det her, der er gratis LSD. Sidenhen kom Søren Sejerup med en stortromme på maven. Der var det allerede ved at gå helt i stykker. Og vi havde virkelig gennemøvet det hele. Så skete der bare det uheldige der om eftermiddagen. Jeg kendte en pige, der var blevet morgenbolledame hos Spis. Meget køn pige, i øvrigt. Men hun kom, og hun havde noget, et eller andet djævelskab med sig, sådan der var LSD-agtigt. Og det var noget, der kom fra Spises laboratorie. Han havde sådan et
privat laboratorium, der lavede ting og sager. Blandt andet jordbær, som var euforiserende. Altså, jeg er ikke helt klar over det, men i hvert fald det der, det var noget, man skulle ryge, og det smagte af naftalin, kan jeg huske. Og det røg vi så, og vi blev så sindssygt vanvittigt skæve af det. Altså, det var virkelig en katastrofe, fordi jeg kan huske på et tidspunkt, der er jo stadigvæk narkoman for fuld udblæsning. Og jeg tænkte, jeg var nødt til at komme ned for det der trip der. Det var ikke særlig behageligt. Så jeg låste mig inde på et WC og skulle tage et fix, fordi det virker altid. Der kommer man ned for trippet, bang 20. Og jeg kunne ikke fixe, jeg kunne ikke finde ud af at komme ud af det der toilet igen, og jeg kunne ikke finde ud af, at lyset blev slukket, og det kunne jeg ikke finde ud af at tænde. Og imens så råbte de op i højtaleren der, at vi skulle på scenen om 10 minutter. Ja, det startede med, at hele holdet kom her. Det var et større hold, som sagt, inklusive William og Hasse og Søren Bøf. Og vi var vel jeg tror vi var 10-12 mand, eller sådan noget. Vi startede med, at alle styrtede ind på scenen, forvirret og kiggede på hinanden. Og så havde vi glemt et orgel. Hele holdet ud og hive det der kæmpe orgel ind. Og så startede vi med, eller så skulle vi starte med at spille. Vi startede altså med, at jeg ved ikke, det skulle åbenbart være blæsergruppen. Det havde jeg i hvert fald en idé om. Og vi stod, og det er ikke løgn, vi stod og spillede 20 minutter hver sin melodi. Og helt konsekvent. Og det var sådan, så på et tidspunkt, så kom Steve Winwood ned fra et af de der rum, de havde, og skulle se, hvad pokker det var, der foregik der, ikke? Hans instrumenter og sådan noget, de stod, det var en drejescene, de stod bagved. Han satte sig ned og begyndte at spille orgel med i det der, det er jo totalt kaos. Da vi havde spillet der i en 20 minutters tid, så var der altså en eller anden behjertet sjæl, der hævde tæppet for. Så stod vi og kiggede lidt på hinanden, og det var frygtelig pinligt, det må man sige. Der var en journalist, Jan Søtrup hed han, som var meget venligsindet over for os og havde fulgt med og skrevet dagene før, om hvad man havde forventet sig, og hvad der nu kom, og hvad vi gjorde. Og meget interessant alt sammen. Så der skrev han bagefter, det var som Dantes helvede. Vi fik lavet det der orkester, der hed Hey Joe's Ballonrute. Og det var mens jeg boede sammen med Bjørn oppe i Gammel Vagt. Det gik egentlig meget godt, og vi spillede som fast orkester oppe i noget, der hed Klub 27. Helt tilbage, hvor det lå i Masted Øgade. Der spillede mange forskellige orkester deroppe, men vi var 3 orkestre, der var fast ansat. Og det var Hurdy-Gurdy hed det ene, og det andet, det var os, og det tredje, det var Alrune Rod. Vi fik løn. Selvom vi ikke spillede, så fik vi løn, og den løn, det gik ud på, at vi fik en kasse hver uge, hvor der var 1 kilo sukker og 2 kilo brune ris. Og det var det. Og siden den tid har jeg haft et noget krydret forhold til brune ris. SBA, det store managerbureau, de inviterede os op, og vi lavede en kontrakt med os. Og vi var oppe hos dem, og det var meget fornemt det hele. Med champagne og et glas, og jeg ved ikke hvad. Og vi fik en kontrakt med hjem, og for at skrive under, jeg har den faktisk endnu, kontrakten. Så lige hen mod slutningen af den der seance op hos SBA, der den ene, Knud Thorbjørnsen, af de der managers, han sådan tog mig til siden
tog mig om skulderen og sagde, det der sidste år, det var altså der, hvor jeg var kommet i fængsel hos Page One. Han sagde, det der sidste år, det var drengestreger, ikke? Altså, det snakker vi ikke mere om. Og nu er det glemt, og ja, det var helt fint, det var det så. Hvorefter jeg tager hjem til Charlottenlund, og ikke så snart er jeg kommet hjem, før politiet kommer og arresterer mig. Samme dag, hvor jeg havde fået kontrakten hjem. Og det værste ved det hele, det var, at jeg havde ikke gjort det. Altså, jeg var virkelig uskyldig. Det var et apotekerindbrud, som jeg ikke kendte noget til, og ikke havde noget med at gøre. Men det var der overhovedet ikke nogen. Det ville de slet ikke høre. Jeg havde faktisk et alibi for den aften, eller jeg var et andet sted, og det kunne jeg bevise. Men altså, det sked de på. De sagde, det havde vi da aftalt i forvejen, og de kunne slet ikke regne med. Ja, men jeg sad der lidt over en måned. Da jeg så kom ud, så kom Bjørn og hentede mig. Og der havde de lavet et eller andet. Det var noget med Klub 27, at de var oppe i Tokkekøbhegn. Så der tog vi op. Der var hele. Jeg var ikke blevet smidt ud af bandet. Så vi blev... Bjørn og jeg tog derop, og der var resten af orkestret. Og det var meget fint. Vi havde fået vores eget værelse. Alle de andre, der var deroppe, og der var altså hele Klub 27 og alt det der. De var deroppe. De boede alle sammen i en stor sal. Men vi var særlig privilegerede, så vi havde et værelse for os selv. Søren, han var den lokale troldmand. Det var han virkelig. Og han sad og skumlede og sådan lød, som om han sov. Og Bjørn, han ville prøve hans hat. Søren havde ikke engang hatten på, den lå foran ham. Bjørn forsigtigt prøvede at få fat på hatten. Og selvfølgelig, når han gjorde det, så var Søren vågen lige med det samme. Søren var en rimelig speciel person, fordi han indgød frygt og rædsel hos alle. Nå, i hvert fald, han var en strålende bassist, det må man sige. Og han sang også ganske udmærket. Men deroppe i Tokkekøbhegn, der skete der så uheldigvis det. Cola blev myrdet af Provoknud. Søren, på en eller anden måde, han begyndte at trække sig ud af det der Hedjo band, og fordi han begyndte, det var som sagt, han var begyndt at spille med Steppeulvene, og det havde de travlt med. Så vi fortsatte stort set orkestret, så kom det til at hedde Den Flyvende Kuffert i stedet for, og vi fik Tommy på bas i stedet for Søren. Og der kom en anden guitarist med, der hed Jan Lillevang. Jeg kan huske, en gang vi skulle spille i Aarhus, hvor vi kom derop, det var i de der hellige tider. Så da vi så skulle have løn for jobbet, og vi havde jo lånt penge for at tage færge, og jeg ved ikke hvad, så kom de med 3 kasser æbler, som de havde dyrket på deres kollektiv. Det synes de var fin hyre til os. Søren, han havde spillet med Steppeulvene, og Eik, han var flygtet. Så ville de prøve at danne det igen. Og vi startede og havde sådan set meget pænt med jobs. Jeg foreslog dem, at de skulle anskaffe sig et skelet og hugge en tog af det, og så stille det op og sige, at der var Eik. Men det var overhovedet ikke morsomt, nej. Når vi var på færgen, og det var vi meget, så, jeg kan så tydeligt huske, så sad Søren og pustede røg i hovedet på Preben. De sad over for hinanden ved bordet der. Søren med en silum, sådan sur vred og pustede røg i hovedet på Preben, og Preben sagde, lad nu være. Bjørn, han havde gået og grumlet og fundet ud af at lave et band, der hed Bjørnebanden. Og det var meget fra Svingjørns Ryggende Cirkus, der blev hentet der. Jørgen kom og var sanger, og Hans Holbro, Piphans på sax,
Vi havde spillet i Aarhus, og på vej hjem i bandbilen, Jørgen selvfølgelig, han sad og læste sin bog igennem, hvor alle hans sange var i, og var helt væk fra os andre. Pip Hans, han havde på en eller anden mærkelig måde fået fat på en signalpistol, men så var blevet gennemboret. Havde vi en pistol, og vi andre, vi sad der, vi skulle alle sammen se den. Og den gik rundt, og selvfølgelig, da den kommer til Bjørn. Det lykkedes ham at skyde den af med kugler og det hele. Bang, lige pludselig. Det var jo ikke meningen. Og den her kugle, den retuscherede rundt i det her lille rum, vi var i. Og den endte nøjagtigt lige midt i Svingjørns bog. Han sad og læste. Og det eneste, Jørgen sagde, så kom med de berømte ord, hvad det er så tarveligt. Det var det, der kom ud af det. Så Tømrer Claus var begyndt at lave et band med Lone Kellermann, og vi havde også en del jobs. Jeg kan huske, at vi var i Jylland, og det der, vi overnattede, det var sådan et for overnattende orkestre. Altså man kunne lege sig ind for en billig penge der. Da jeg sad på mit værelse og passede mit, så kommer Claus pludselig ind. Og hun begyndte at snakke om vind og vejr, og jeg ved ikke hvad. Efter et stykke tid, så sagde han, om jeg ikke tilfældigvis havde en skruenøgle eller sådan noget på mig. Og så spurgte han, hvad fanden skal du bruge den til? Det viste sig så, at han havde revet en håndvask af inde på sit værelse. Fordi han skulle flytte en seng. Og da han så havde flyttet den seng, den var kommet ind under håndvasken, så den havde virket som sådan en løftepind. Sprang af, gik håndvasken, og der stod en stråle vand op. Resultatet var, der blev vandskade nede i Wilhelm Hansens butik. Bagefter vild ballade. Så fik jeg et job i noget, der hed Pigekabaret, og det var altså ret skægt. Det var 3 piger. Det var Anne-Marie Helger og Lone Vasegaard, kongelig skuespillerinde, og Pernille Grumme, den 3. pige. De kørte et show, og det var altså ret skægt. Og det ændrede sig lidt fra gang til gang også. Og vi havde masser af jobs. Der var et nummer, hvor Lene Vasegaard var oppe og fyrede en monolog af om en enlig mor. Det var så forfærdeligt. Og det var simpelthen ulideligt. Så jeg på et tidspunkt, så tog jeg min harmonika og sådan hævde den, og så åbnede for luftknappen der. Så det bare sagde, og så i mikrofonen. Det blev jeg ret upopulær på. Men det var ellers skægt. Så kom der noget, det var Jomfru Ane Band. Vi lavede en plade. Det er den der brødresterplade. Det blev en meget populær plade på det tidspunkt, fordi de var dygtige, pigerne. Utrolige, men også meget bestemte. Der er et billede bag på pladeetuigen, hvor jeg sidder mellem de 2 piger. Og jeg sidder på en stol, der står en bryl på hver side af mig. Og jeg kan huske, det startede sådan, at den ene sagde, kan du ikke spille sådan? Det var sådan sin sag. Så min sanden og den anden ikke sagde, nej, det skal være sådan. Så begyndte de der 2 at skændes sådan tværs hen over mig. Da de så havde gjort det stykke tid, så sagde jeg, hold nu op og lad nu være. Så begyndte de sandelig begge 2 at skælde mig ud. Lone, hun var ved at blive kendt. Vi havde lavet en LP, hvor Gud og Hvermand var med.
Og vi lavede en plade, som Poul Bruun producerede, og den gik meget godt. Det var i Rødstrømpernes storhedstid, så der var altså nogle ret fjollede tekster på, vil jeg nok sige. Da vi havde lavet den plade, der havde vi sådan nogle løse jobs. Det var faktisk kun Lone og mig. Det var mig, der stod for bandet, og så Lone, der var sangeren. Og i starten, der bestod det band hovedsageligt af, at jeg fik Tommy Bass og Jens Breum. Vi spillede med Dan Turell. Jeg kan huske, Dan han lavede en fantastisk ting ude på Lyngby Bibliotek. Da han havde stået og snakket der sit første 45 minutter, der sluttede han af med, ja, det er jo ikke mig, I er kommet for at høre. Nu kommer den, I alle sammen har ventet på. Og Lone, hun var jo gik i gang med at janse sig lidt op. Og så kom Dan med den. Nu kommer Jens Breum. Og hvis man kender Jens Breum, så var det faktisk meget morsomt. Jytte, hun kom over fra Aarhus. Der kom hun, og hun havde kommet sammen med Botrie. Jeg gik i skole med ham siden 1. klasse. Og der var jeg begyndt at spille med et orkester, som Lars Garn, en herre, der havde lavet sine egne sange. Han kunne ikke synge, men altså sangene, melodierne var gode, og han havde et rimelig godt orkester med Vagn Carlsen på guitar, en strålende guitarist, men som på en eller anden mærkelig måde altid gik forkerte veje. Så var der Thor Mathisen, nordmand på bas, og Thor han havde spillet med Hans Vinding, Hyllemor og hele det hold der. Der kom jeg så med på keyboards, fordi der er en eller anden årsag, så spillede jeg overhovedet ikke sax der. Jeg vil godt have Jytte med, fordi jeg synes, Jytte var en skide god sangerinde. Det var Lars ikke så meget for, fordi han var jo sanger. Så på et tidspunkt, så havde Lars, han havde fået arrangeret med en eller anden fyr i Metronom-studiet, der havde fået lov til at låne studiet om aftenen, så han en eller anden lærling deroppe, som så kunne øve sig. Så vi gik op, flyttede op i studiet og spillede, og han optog. Og så syntes han det der var blevet optaget, det var så godt, så han sendte det ud. Og det kom så over til Knacks i Jylland blandt andet. Og mine sandene, ringede tilbage og spurgte, om vi ikke ville lave en plade hos dem. Og det var altså første gang, jeg havde været med til at lave en plade, vi ikke selv måtte tjekke om. Der havde Jytte, hun havde fået lov til at synge med i omkvædet i slutningen af nummeret. Og Jytte, hun sang altså strålende. Hun var en særdeles god sangerinde. Og det kunne de høre lige med det samme, de der Knacks-folk. De sagde, det er fint, vi vil lave en plade med jer, men det skal være Jytte, der synger. Vi fik lavet den plade, og den udkom, og den fik en mildest talt dårlig kritik. De havde travlt. Jeg ved ikke, hvorfor de der åndssvage kritikere altid skal have så travlt. Men der var ikke den ting, der ikke var i vejen med den plade. Vi spillede, og jeg tror, vi havde spillet måske halvandet til 2 år. Hvor der bare var jobs, og der var så mange jobs, så jeg simpelthen ikke kan huske det ene fra det andet. Men det gik godt, trods vores dårlige pladeanmeldelser. En nat, jeg lå hjemme i min seng og hørte radio, der spillede de pladen i radioen, og det var altså min 3-tiden om natten eller sådan noget. Efter de her spillet, så gik der et lille stykke tid, så ringede telefonen. Jeg tror, det var Poul Bruun, der ringede. Det må der have været. Han ringede og spurgte, om vi ikke ville lave en plade hos dem. Og det var jo, ja, det ville vi selvfølgelig. Det ville vi da meget gerne. Så gik vi i gang med vores anden LP. Og den synes jeg ikke er nær så god som den første. Da pladen kom på markedet, der var der ingen grænse for, hvor gode anmeldelser den fik. Og det synes jeg, ja, det viser altså noget om anmeldere. Og vi spillede videre. Et års tid eller halvanden endnu. På det tidspunkt, der var jeg ved at køre træt i orkestret. Jeg synes også, orkestret var ved at køre træt i det hele taget. Og på et tidspunkt, så røg jeg ud af bandet, fordi jeg brokkede mig for meget.
Og det passede mig fint, fordi jeg havde fået en veninde på det tidspunkt, der så var flyttet fra Danmark og havde købt 2 huse på Sri Lanka. Og jeg tog imod det tilbud og rejste til Ceylon og forlod, som sagt, orkestret. Vi skulle have alle mulige godkendelser og tilladelser. Der skulle vi simpelthen bestikke. Susanne kunne ikke finde ud af at bestikke, og jeg kunne heller ikke. Partneren, Noel, han kom med en arkitekt, det vi skulle så snakke om noget, der skulle laves til, når det skulle blive hotel. Vi ventede på Susanne, hun var inde i Colombo, og det kunne tage mange timer, når man var derinde. Så vi sad bare og ventede. Til sidst kom hun, og der var hun, for at sige det mildt, meget træt. Og det blev en ret pinlig historie, faktisk. Men det resultat af, det er der, jeg har en mistanke om, at Noel, han stod af på os. Noget tid senere, der var vi taget til Indien. Bare en smuttur. Da vi så kom tilbage fra Indien, der havde Noel, han havde til vores store forbløffelse købt noget opium. Og også en lille smule heroin, tror jeg. I hvert fald, så pludselig så dukkede hun op sammen med politihold. Og så viste det sig altså, at hun havde fået det der åndssvage opium med Noel. Og ikke så snart havde hun fået det. Samme eftermiddag, der var politiet der. Og der var jeg altså ikke voksen nok til at se, at det var Noel på det tidspunkt. Det fik jeg vished for sidenhen. Det startede med, at jeg blev proppet ind i sådan et bur på en politistation, og der var jeg så de næste knap 3 uger. Det var utroligt overfyldt, det der bur. Dem, der var stærkest, og dem, der havde penge, de sad nede ved indgangen af buret, fordi der var mest luft. For enden af det bur, der stod der sådan en spand, det var latrinen. Og der sad børnene og jeg. det var ikke særlig rart. Og der stank som bare pokker i den der varme. Jeg glædede mig utrolig meget til at komme i rigtig fængsel, fordi jeg synes det var ulideligt. Jeg fik, altså mad, det var ris og ikke en skid andet. Og jeg blev tynd som bare pokker. Så kom jeg i fængsel, det rigtige fængsel, og det var en gammel kaserne fra englændernes tid. De første uges tid, der var jeg rimelig populær, fordi de regnede med hvid mand, så måtte jeg have penge. Og jeg var den eneste hvide der i den der fængselsblok. Efterhånden, da der var gået sådan lidt over en uges tid eller mere, så fandt de ud af, at jeg havde ingen penge, fordi politiet havde stjålet alt fra mig. Jeg kunne ikke engang sende et brev, fordi jeg havde ikke penge til et frimærke. Og der var ikke noget, der hedder låne af hinanden eller noget som helst der. Alle mod alle. Der var ikke nogen som helst solidaritet mellem fangerne eller noget som helst. Det var der herhjemme i Danmark. Jeg sad i fængsel der, og jeg kom ud efter 4,5 måneder. Stakkels Susanne, hun blev siddende der i 7 måneder, tror jeg. Og det tog hårdt på hende. Da jeg kom hjem fra Ceylon, så skete der faktisk absolut ingenting. Der var ikke noget band, som jeg kunne komme ind i. Hans Vinding, men han dukkede op hos mig. Han havde været i Indien, og han kom op til mig, og vi sad og snakkede, og så til en del til hinanden, og begyndte så at lave noget musik sammen. Hans var utroligt dejlig at spille sammen med, eller arbejde sammen med. Så fik han så vi lavede et detektivbureau. Det vågne øje. Jeg har stadigvæk
en herlig plakat fra detektivbureauet. Det var mærkeligt, hans musik, det var på en anden måde. Det var ikke så regelret som det, jeg var vant til. Jeg havde fået en båndoptager, 4-spors Fostex båndoptager, så man kunne indspille trickindspilninger, som det hedder. Og det begyndte Hans og jeg at arbejde med, og Hans og mig, og en trommemaskine, en forfærdelig gammel, elendig trommemaskine, der virkelig var tung at danse med. Og så spillede jeg alle mulige instrumenter, selvfølgelig. Noget af det, synes jeg, blev virkelig godt. Jeg har det på bånd her. Ingen der aner, hvad fuglene synger om. Og der er ingen der aner, hvornår et hjerte siger kom. Altid har man troet, at drømme var til salg. Men det er de ikke, for der er slet ikke noget valg. Kys mig igen og igen, det er alt jeg forlanger, og så lidt mere til. Vi har grinet hele dagen, vi har elsket i bunden. Madame Rouge går ud og ind ad døren og siger, det står på pindemad i dag. Og nu er natten gået, og solen er ved at stå om. Og jeg lægger mig ved din side og mærker din varme krop. Og kys mig igen og igen, det er alt jeg forlanger, og så lidt mere til. Lige meget hvornår du er ensom, min ven, vil jeg altid synge for dig igen og igen. Lige meget hvor nervøs du går rundt omkring, vil jeg altid tage dig i hånden og vise dig nogle ting. Åh, kys mig igen og igen, det er alt jeg forlanger, og så lidt mere til. På en eller anden måde, så havde jeg på fornemmelsen, der var noget galt. Og jeg tog op, jeg havde en nøgle til hans lejlighed, og da jeg skulle op og se, hvorfor pokker han ikke tog telefonen. Da jeg kom, så viste det sig, at han havde skiftet låsen ud, og jeg forstår ikke hvorfor. Men i hvert fald, der var ikke andet at gøre. Jeg måtte have fat på hans søster, fordi politiet ville ikke gøre noget, fordi jeg ikke var familie. Min søsteren fik jeg først fat på ved en 6-tiden om aftenen. Og det var altså om eftermiddagen, jeg gik i krig for at få fat på ham.
Da søsteren kom, så viste det sig, at hendes nøgle heller ikke passede. Så endte det med, at hun fik tilkaldt politiet, og politiet kom og låste op, og jeg gik ind. Og Hans han lå på køkkengulvet og var vasket helt ud. Færdig. Han holdt noget tid endnu, men det var sådan virkelig på sidste udkald. Så jeg savner Hans. Her på mine ældre dage, da jeg begyndte at spille med et orkester, der hedder Sorteper. Det er sådan Christiania funderet. Og det er faktisk rimelig interessant. Det er et godt band, og det er nutidigt. Jeg er den tamme indianer i Wild Bill's Western Show. Gud blev min skæbne, de kalder mig Geronimo.